Hvad foregår der? Hvad skete der? Jeg var ved at give hende mad. Hun havde problemer med bare at blive trøstet. En desperat far ringer 112 efter at en af hans tvillingepiger holder op med at trække vejret. Jeg vil ikke skade mine babyer. Jeg elsker dem så højt. Ville Andrew Camera skade sine spædbarnsdøtre, og hvorfor er hans forlovede i den varme stol? Jeg er Anetta Levy, and this is Crime Fix. Du ved, en del af grunden til, at vi kan bringe dig sådan en vigtig og seriøs episode af Crime Fix som denne, er fordi vi har virkelig gode partnere. Og en af dem er Morgan & Morgan. I mere end 35 år har dette advokatfirma kæmpet for folk som dig og mig, og har fået mere end 30 milliarder dollars tilbage til sine klienter. Med mere end 1000 advokater fordelt på 100 kontorer, er det bogstaveligt talt som at hyre en hær til at kæmpe for dig, når du hyrer Morgan & Morgan. Det er et hold, der vil kæmpe hårdt for at få deres klienter den erstatning, de fortjener. Ikke alle advokatfirmaer er ens. Hvis du vælger det forkerte, kan du være slået, før du overhovedet går i gang. Så hvis du nogensinde kommer til skade, kan du tage et kig på Morgan & Morgan. Deres honorar er gratis, medmindre du vinder. For mere information kan du gå til forthepeople.com/crime, forthepeople.com/crimefix, klik på linket nedenfor, eller scan QR-koden, som du kan se lige der på din skærm. 4 måneder gamle babyer er helt vidunderlige og fuldstændig hjælpeløse. De kan absolut intet gøre for sig selv. Deres forældre skal elske og tage sig af dem, og selvfølgelig beskytte dem. Men i Ohio, i en forstad til Cincinnati kaldet Goshen Township, blev en far ved navn Andrew Camera anklaget for det utænkelige at have myrdet sin 4 måneder gamle datter Evelyn. Og der er en drejning i denne sag, som selv jeg ikke havde set komme. Bliv hængende for at høre mere om det meget senere. Den 4. november 2024 ringede Andrew Camera til 911, og det han rapporterede var ærligt talt en smule mærkeligt. Lyt til, hvad Camera fortalte politiet, da de ankom til hans hjem. Jeg er nødt til at lære dig det. Okay. Hvor skal hun hen? Børnehospitalet? Be North. Be North lige nu. Hvad foregår der? Hvad skete der? Jeg var ved at give hende mad. Hun havde problemer med bare at blive trøstet. Så jeg tog hende for at skifte hendes ble. Hun faldt ned. Og altså, jeg tror, jeg prøvede at gribe hende eller sådan noget. Så jeg tror, hun slog baghovedet. Men jeg nåede ikke at fange hende i tide, så jeg ved det ikke. Okay. Hvem er her sammen med dig? Bare mig. Det er kun dig, der er sammen med hende? Ja. Og jeg har en anden baby. Hvor er mor henne? Hun er på arbejde oppe i Dayton. Okay. Tag os med ind og lad os se hvor. Ja. Hvor gammel er det andet barn? Ikke endnu. Ja. Bare vent lidt. Okay, kom. Lad os gå. Er der nogen hunde eller noget? Ja. Jeg kommer til at sidde lige derovre. Brystkompressioner lige nu. Jeg var ved at skifte hendes ble. Okay, fortæl mig bare, hvad der skete. Jeg var ved at skifte hendes ble og sådan. Hvor sov hun? Hun sov ikke. Jeg var ved at skifte hendes ble. Hvornår vågnede hun? Jeg havde ham ude og fodre hende. Okay. Så du bragte hende tilbage herind, og så hvad? Nå, jeg begyndte at skifte hendes ble, og så havde hun ikke lavet. Så jeg lavede det der mavepres, og så blev hun sur. Så ville jeg hente noget andet til hende for at trøste hende. Og så tabte jeg hendes sut. Så samlede jeg den op, og hun rullede ligesom af, fordi hun hele tiden havde presset benene rigtig hårdt, fordi de her sure opstød. Og så skubbede hun sig selv ned. Og det var ligesom for sent, før jeg overhovedet kunne gøre noget. Så du skifter hendes ble, hun taber sin sut. Ja, altså hun spytter den ud. Hun spytter den ud, og hvad gør du så? Jeg prøver at gribe den. Så den rullede, den ramte bunden her og rullede den vej. Jeg vendte mig om et øjeblik. Hun skubbede sig ud. Hun skubbede over, og hvad så? Ud fra denne her. Hun skubbede ud fra denne her. Og hvordan faldt hun? Ja. Hun faldt. Okay, hvad skete der så? Nå, jeg prøvede at gribe hende i tide, så hun ramte jorden. Okay, hvad skete der så? Jeg samlede hende op, og hun var ikke som hun plejede. Hun gispede efter luft. Så jeg er sådan, og jeg prøver ligesom at få hende til sig selv. Så jeg lagde hende tilbage her, og jeg prøver at tørre ting op
og gøre rent. Og jeg kan se, at hun begynder at få blå mærker på maven, der hvor blæen har siddet. Og på en eller anden måde er der blod, der løber fra hendes læbe. Og jeg tænker, hvordan fanden er det sket? Du har jo ikke engang tænder. Jeg går helt i panik. Så begynder hun at skifte farve, ikke? Hun bliver helt hvid. Så nu går jeg fuldstændig i panik. Hvad sker der? Hvad har jeg lige gjort? Er det min skyld? Hvad fanden foregår der? Så hun trak ikke rigtig vejret regelmæssigt. Jeg lagde mærke til, at jeg kiggede efter, om hendes ribben trak sig sammen, eller noget i den stil. Men hun gjorde ikke noget af det. Hun trækker bare ikke vejret. Baby Evelyn var kun 4 måneder gammel, og hun havde en tvillingesøster. Betjenten bad kameraet om at forklare igen, hvordan 4 måneder gamle Evelyn faldt ned fra puslebordet. Okay. Og da hun ramte gulvet, landede hun så på ryggen eller på ansigtet? Det var vist på ryggen eller hovedet. Ja. Okay. Hvad lavede hun før du skulle til at skifte hendes ble? I var derude, og du sagde, at de havde sure opstød. Var hun ked af det? Hun var urolig, og hun var sådan. Og jeg prøver selvfølgelig at berolige hende. Jeg prøver at gøre hende glad, ikke? Så jeg tog hende op og bragte hende herind, bare for igen at skifte hendes ble og alt det der, og bare gå igennem trinene, ikke? Hun har lige spist. Hun prøver bare at få hende til at tage en lur. Alle de andre ting, man gør for at berolige en baby, ikke? Og hun vil bare ikke have det. Så. Hvad faldt hun ned fra? Lige her. Hvad har du brug for? Har du underrettet din kone? Jeg sagde bare, og jeg. Nødsituation er alt, hvad jeg sagde. Nødsituation. Okay. Du er nødt til det. Skal din nabo gøre den anden baby klar og tage på hospitalet? Jeg mener... Er hun allerede på hospitalet? Hun er allerede taget afsted. Okay, ja, hun tager afsted. Rigtigt. Ja. Så, be off. Hvornår tog din kone på arbejde? Hun tager afsted herfra omkring 3:30. Hun møder på arbejde kl. 34. Okay. Hvornår vågner babyerne? Jeg vækker dem kl. 6. Klokken 6. Så vi har kun gjort det her i en time. Det er hendes seng. Okay. Lad os gøre det andet barn klar, og så får vi din nabo til at køre dig, fordi du er... Okay. Kan jeg skifte tøj over hovedet? Eller bare, jeg mener, hvis det her er okay. Jeg har ikke engang undertøj på. Jeg har kun pyjamas på. Ja, det er fint. Nu bliver det ikke mere alvorligt end det her. En 4 måneder gammel babypige, der er overladt til sin fars omsorg, er holdt op med at trække vejret. Andrew Camerer påstår, at baby Evelyn faldt ned fra puslebordet. Men gjorde hun virkelig det? Skete det virkelig? Kunne det være sket? Vi bliver her, og med huset som det er, bliver vi herude. Der er ingen andre børn indenfor, korrekt? Der er ikke mere. Nej, det er alt, hvad jeg har. Okay, fint. Vi bliver her. Tag på hospitalet. Vi sørger for at sikre alt for dig. Okay? Hun kører bare normalt. De er sikkert allerede der. Det er fint. Okay, så nej. Jeg forstår. Fortsæt bare. Altså, jeg forstår det. Det hele er ret vildt og sådan noget. Men jeg har et rodet hoved, så jeg kan godt klare det her. Ting. Jeg var skort. Vi sikrer det hele og venter herude. Vi har andre efterforskere på vej. Det er grunden. Men du skal på hospitalet, okay? Okay. Andrew Camerer bliver kørt til hospitalet. Han ankommer, og hans familie er der, inklusiv hans forlovede Daniel Rudy. Lille Evelyn har det ikke godt, som Andrew forklarer til detektiverne. Hendes puls er meget svag, og det er bekymret for, om hun ikke klarer den. Lige nu, okay? Så det er ikke godt. Ikke godt. Jeg mener, jeg taler til jer, og det er bare... Jeg er bange, mand. Jeg er bare så bange. Så det her det er en normal procedure i den slags situationer, ved du? Jeg forstår det, men jeg er stadig bare så bange. Jeg er så bange. Så hvorfor fortæller du mig ikke, hvad der skete? Så det var ligesom... Jeg fik ham op, og det var nok omkring 5:30. Så jeg gik ind og satte hendes sut i munden på hende. Det var nok omkring 5:45 eller deromkring. De plejer som regel at stå op lidt før klokken 6. Og så står jeg op klokken 6 og varmer mælk og får dem sat derind. De har sådan en lille boble-ting, som stod på puffen lige foran fjernsynet i mit hus. Jeg ved ikke, om I har været derovre. Jeg har ikke været der, nej. Så vi sætter den der, og på den måde kan vi,
Det er lidt svært at have tvillinger, du ved. Jeg kan ikke rigtig holde begge babyerne og fodre dem begge på samme tid. Så ting som bobbies og puder hjælper mig med at gøre det. Så får jeg dem fodret, og det er nok omkring 6:20. Jeg har dem, de er ved at falde i søvn. De er for tidligt fødte, mand. De er bare ikke helt udviklede, vel? Så, Hun presser og bøjer ryggen meget på grund af den syre, og derfor kan hun ikke falde til ro. Så. Hun sover klokken 6:36, og jeg tænker, du ved, jeg skal til at gøre mig klar. Jeg skal snart på arbejde, og jeg skal aflevere dem hos mine forældre på vej til arbejde. Så jeg tog hende med ind på børneværelset, og jeg prøver, du ved, at gøre hende klar. Og jeg lyner hendes sparkedragt op og løfter den op, du ved, vikler den omkring hende. Og jeg tager hendes ble af. Der er tis i, ingen afføring. Så jeg gned hendes ben lidt og trykkede dem forsigtigt mod hendes mave for at se, om det ville hjælpe. Og det virkede. Hun lavede afføring. Og så begyndte hun at blive urolig, spyttede sutten ud, og den røg af siden af puslebordet, og den hoppede. Så jeg vendte mig om et øjeblik. Og jeg gætter på, at i den tid spændte hun ryggen helt i en bue, for hun var bogstaveligt talt ved at kaste sig mod gulvet, da jeg vendte mig om. Og det er på det tidspunkt, jeg samler hende op og prøver at trøste hende, og hun stopper med at græde, mens jeg trøster hende. Men så begynder hun at stønne, og hun skifter farve. Og det er sådan der, jeg lægger mærke til, at jeg tror ikke, hun trækker vejret, som hun skal, vel? Jeg mener, hun skriger ikke. Helt ærligt. Hendes øjne ser nærmest sløret ud, og hun ser ikke godt ud. Så jeg ringer straks 112, og jeg taler med operatøren. Og efter det, så prøvede jeg bare at gøre alt, hvad jeg kunne for at hjælpe hende. Så jeg ved det ikke. Det er det. Jeg kan egentlig ikke engang fortælle dig, hvad der skete bagefter. Jeg ved bare, at alle var i mit hus. Det var det ene, hun sagde. At døren låste op? Nej. Jeg havde babyen, så jeg gik hen og låste døren op. Jeg gik tilbage, tog min telefon, og så var jeg derinde, og det var der, jeg lavede hjertemassage. Så lige der i hjørnet af min sofa, gylpede hun en masse mælk op. Hun er slap som pasta. Bare fuldstændig slap og helt bleg. Og det er det værste nogensinde. Det er det absolut værste nogensinde. Okay. Er det her dine eneste 2 børn? Nej, ingen ældre børn. Jeg har aldrig haft det her. Det er første gang, jeg nogensinde har haft børn. Det er de eneste, du ved, nogensinde. Jeg har aldrig haft et barn før. Ved ikke, hvad jeg skal gøre. Og jeg prøver bare at klare mig hver eneste dag. Rigtigt. Andrew Cameron forklarer igen, hvordan han siger, at Evelyn var passeret, da hun faldt ned fra puslebordet. Så hun ligger på langs på puslebordet? Ja. Men jeg mener, de bliver 4 måneder i morgen. Super mobil, og jeg skulle have spændt hende fast. Det er det vigtigste. Jeg skulle have spændt hende fast. Okay. Så er det almindeligt, at hun ruller? Hun skubber meget, ja. Skubber eller ruller? Med fødderne. Hun skubber med fødderne. Så hun har reflux. Og de bøjer ryggen. Og de prøver, tror jeg, at lindre smerten og sådan noget. Syren og gassen, der er i brystet. Så hun bøjer benene. Hun er meget stiv, og hun vil skubbe sådan. Og hun glider ned fra enden af pustebordet eller ud over kanten foran? Nej, hun gled ud over siden, ud over fronten. Efterforskerne fortsætter med at afhøre Andrew Cameron. Han sælger motorcykler for at leve, og han var sammen med babyerne, mens Danielle var på arbejde. Efter en lang samtale forlader han lokalet, så lægerne kan opdatere ham og Danielle om Evelyns tilstand. Men så vender han tilbage. Så gav de dig en opdatering? Ja, okay. Ved du, hvilken læge det var? Hvem lægen var? Hvad var opdateringen? Ikke godt. At hun i bund og grund ender med at være hjernedød. At hun har været uden ild til hjernen for længe, så hun ikke kommer igennem det. Okay, og du kender ikke lægens navn? Nej. Okay. Det gjorde jeg ikke. Ærligt talt. Jeg skal være ærlig over for dig. Jeg er bare så ved siden af mig selv. Jeg opfangede ikke hendes navn. Var det hende? Nej. Den baby.
Andrew Camera forlader rummet, og så ser det ud til, at lægerne taler med ham og Danielle om Evelyns tilstand. Cirka 12 minutter senere er Andrew tilbage i rummet, hvor detektiverne venter på ham, og de bekræfter de alvorlige nyheder om baby Evelyn. Så lægen gav os en opdatering. Jeg går ud fra, at det nok er nogenlunde det samme, som du fik at vide. Det ser godt ud, men de ved det ikke. De kunne ikke give mange oplysninger. Så også, mens du var ude. En anden detektiv ringede. Har du en hund i huset? Har du brug for hjælp til at få hunden til nogens hus eller noget af den stil? Din nabo tilbød, tror jeg, at lufte hunden eller sådan noget. Og så vil vi låse dit hus og give nøglerne til din nabo, bare for at sikre det. Så på den måde kunne I have ro i sindet ved at være her og ikke skulle bekymre jer. Er det okay med dig? Nå, nøglerne er her hos os, så okay. Så er hunden vældig? Ja, det er hun ikke. Er din nabo? Er din nabo bekendt med hunden? Det tror jeg. Okay, så du går over til naboen for at passe hunden. Selvfølgelig. Og vil du så have, at vi bare låser huset? På den måde behøver I ikke bekymre jer om, at huset er sikkert. Det er fint. Så før du gik ud, talte vi. Efter denne hændelse sker. Føler du, at du måske har rystet hende, eller nej? Nej, jeg føler ikke, at jeg rystede hende. Det gør jeg virkelig ikke. Som jeg sagde, det vuggede bare, mand. Jeg vil ikke skade mine børn. Jeg elsker dem så højt. Jeg bekymrer mig virkelig mere. Jeg sagde det i det øjeblik, de blev født. Jeg kendte dem i en dag, og jeg ville gøre alt i verden for dem. Der er sådan. Jeg vil ikke engang gøre det for en, jeg har kendt i 10 år. Ja. Og altså, selvfølgelig, jeg mener, hvis du havde brug for hjælp eller sådan noget. Hvis du manglede en skjorte eller noget, så ville jeg give dig skjorten af min ryg. Men altså, jeg vil ikke låne dig $10.000. Men for de her små piger, der er et eller andet ved dem. Og jeg sagde endda til Danielle, det er den mærkeligste følelse i verden, at vide, at man vil gøre alt for det her lille væsen. Ja. Skændes du og Danielle? Nej, altså vi diskuterer økonomi og sådan noget, men vi skændes ikke, nej. Okay. Hvor tit vil du sige, det sker? Måske et par gange om måneden. Bliver det nogensinde fysisk? Okay. Slår du nogensinde på vægge, ødelægger ting eller noget i den stil? Jeg vågnede engang med et mareridt og slog til døren i mit soveværelse. Jeg er sikker på, at de så det. Jeg er ikke sikker. Ja, jeg slog til den. Men nej, jeg har ikke nogen voldelige tendenser. Hvor længe siden var det? Jeg ved det ikke, mand. Måske tidligere i år, sådan i begyndelsen af året, måske januar. Jeg ved det ikke engang. Jeg kunne ikke engang sige det til dig. Det skete for så længe siden. Hele det her år har føltes, som om det har varet i 10 år. Jeg vil ikke lyve for dig. Det har været det længste år og det hårdeste år i hele mit liv. Okay. Men du så ikke hul i nogen vægge eller ødelagde noget her til morgen? Nej. Okay. Hvad med i går aftes? Nej. Okay. Hvad med Danielle? Nej. Slår hun nogensinde i væggen eller ødelægger ting, når I skændes? Nej. Bliver hun nogensinde fysisk over for dig? Nej, hun er meget passiv. Okay. Så hvis I kommer op og skændes, føler du så, at du eller hun lukker ned, eller bliver I mere opkørte? Hun lukker ned. Jeg stiller spørgsmål. Jeg er meget løsningsorienteret, og jeg vil finde et svar. Jeg vil finde et svar. Jeg vil vide, hvordan jeg kan løse det her. Hvordan gør jeg det? Hvordan kommer jeg derhen, hvor det her er endt? Hun er lidt passiv. Hun kan ikke lide det. Hun vil ikke sige noget, der sårer følelser. Eller hun vil ikke sige noget, hun fortryder, eller noget i den stil. Så hun er lidt mere passiv. Hun lukker lidt ned. Andrew Camera har fortalt efterforskerne, at han har haft det værste år i sit liv, og at han og hans forlovede Danielle skændes om økonomi, men han nægter, at han slog et hul i væggen i hjemmet den morgen. Så beslutter efterforskerne at konfrontere Andrew med deres mistanker. Thor, er det muligt, at der skete noget andet her til morgen, som du ikke fortæller os, som hænger sammen med, at Evelyn faldt ud af sit puslebord? Nej, mand. Jeg har fortalt dig alt. Der er ikke noget andet, jeg kan komme i tanke om, som jeg ikke har fortalt dig.
Jeg gennemgår det så detaljeret som muligt. Så de sendte mig et billede af puslebordet. Ja. Og den er sådan konkav i midten. Hvilket, du ved. Det var det, jeg sagde til dig. Det er lidt som en rampe, ikke? Den har sådan en afrundet kant, ligesom en halfpipe. Hvilket får mig til, du ved, udefra set, jeg angriber der ikke eller noget, men jeg ser det og tænker, det vil være mærkeligt. Hvordan kom hun ud derfra? Jeg ved, hvad du mener, mand. Og tro mig, efter hvad lægen sagde, så har det også fået mig til at tænke. Og alle de her bekymringer, og alle de her ting, og alt det der. Men de bevæger sig. Hun bevæger sig så meget, ikke? Hun bevæger sig virkelig meget. Det gør de begge to. Og selv når jeg sætter hende derind, altså, det er puslebordet. Sparker bare over det hele. Det gør de begge to. De bevæger sig så meget. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvordan. Er det muligt, at du tabte den? Og denne forklaring eller situation er bare blevet tilpasset historien om, at hun faldt ned fra puslebordet. Nej, det gjorde jeg ikke. Jeg har aldrig tabt dem. Jeg har aldrig gjort noget, hvor jeg ikke føler mig tryg ved at holde dem meget. For at være ærlig, det gør jeg ikke, fordi de er så små. Ikke? Ja. Jeg kan ikke så godt lide at holde babyerne. Jeg synes, det er skræmmende. Jeg er fuldstændig rædselsslagen for at holde de her små piger. Og når jeg ser på det her billede, ser det egentlig ikke sådan ud. Så det er sådan, det er sat op, ikke? Rigtigt. Okay. Det ser ikke engang ud til, at det vil være muligt at lande i det her lille område. Altså, Hvis hun faldt ud over siden, vil man tro, at hun nok vil være landet på tæppet. hvor du landede på tæppet? Ja. Så vis mig, du ved, hvor hun lå her. Okay, undskyld. Lige herinde. Okay. Så hvor hendes hoved var lige her, og hun, altså igen, jeg hørte den der swooshende lyd, og så lå hun her. Jeg ved det ikke, mand. Jeg forstår. Jeg forstår det. Det giver ingen mening. Og hvis du skal gøre, hvad du nu skal gøre, så forstår jeg det. Nej, det er det ikke. Det er ikke sådan, det fungerer. Jeg prøver bare at forstå præcis, hvad der skete. Og selvfølgelig er der en anden side af mig, der siger, hey, vi kunne sidde over for en, der har begået en frygtelig fejl med deres barn. Og nu har vi en pligt til at beskytte det andet barn, ikke? Ja. Så, men... Jeg er så bange. Jeg mener, og jeg sagde endda til Danielle, jeg var sådan, Danielle, de kommer til at sende mig i fængsel, men du kan sælge huset, du får pengene, betaler dine ting, gør hvad du nu skal, brug det på et nyt hus. Jeg mener, jeg ved det ikke. Jeg ved det. Jeg ved det ikke. Så lægen siger, at babyen er blevet rystet. I spørger mig, om babyen er blevet rystet. Babyen er blevet rystet, går jeg ud fra. Jeg forstår det ikke. Nå, jeg nægter at lægge ordet i munden på dig, men jeg synes, at der er nogle, der er nogle fakta og omstændigheder her, der får mig til at tvivle på, om et barn bare simpelthen faldt ned fra et puslebord. Ja, jeg ved det. Det giver ingen mening. Baby Evelyns skader er så alvorlige og så slemme, at det er tydeligt, at efterforskerne ikke tror, hun blev skadet ved blot at rulle ned fra puslebordet. De prøver at få Andrew Camara til at fortælle dem, hvad der faktisk skete. Hun kommer til at dø. Hun kommer til at dø, ikke? Så har jeg i bund og grund, enten ved en form for forsømmelse eller noget andet, dræbt mit barn. Og jeg mener, det gør jeg ikke. Jeg spørger dig ikke i denne situation. Jeg siger, i en situation, hvor det er bekræftet, at en baby er blevet rystet. Hvad synes du så, der skal ske med den person? Er der ikke en eller anden form for, ja, jeg mener, det bør straffes, ikke? Hvordan synes du, det bør straffes dog? Jeg ved det ikke. Altså, jeg forstår ikke, hvordan meget af det her bureaukrati og retssystemet fungerer på det område. Men jeg mener, er det en tidsramme? Er det... Jeg ved det ikke. Jeg gætter på, at man kommer i fængsel. Ja. Ja? Hvor længe synes du, de skal i fængsel? Jeg har ingen idé. Jeg ved det ikke. Altså, en mild straf. Jeg ved det ikke. Jeg mener, de er jo børn. Jeg spørger, hvad din mening er, hvad du synes, der burde ske, hvis det var. Hvis det i et tilfælde blev bekræftet, et rystet barn. Nå, hvis jeg mener. Igen var det en, der var stresset.
Var det en, der blev betragtet som voldelig, og gjorde det bare fordi de ikke elsker deres børn, eller sådan noget? Jeg tror, begge de faktorer er vigtige. Okay, så jeg gætter på, at det så går videre til retssystemet. Og hvis du kan adskille de to, hvis den ene, du ved, elsker sit barn, og ikke mente at gøre noget, og den anden hader sit barn, og ville ønske, at de aldrig havde fået det. Helt klart, jeg synes, det er værd at straffe for evigt, efter min mening. Du har dræbt et barn. Du har dræbt noget, der havde en mulighed for at gøre noget i denne verden. Og du vil aldrig vide, hvad de kunne have gjort. Du vil aldrig forstå, hvad det barn kunne have gjort i denne verden. Kunne have reddet verden. Og den anden side? Jeg ved det ikke, mand. Det er... Uheld sker jo. Alle bliver ved med at sige det til mig. Men altså, jeg synes, en livstidsdom ville være lidt latterligt. Men hvis det var et uheld, og du gav al din kærlighed og gjorde alt for dette barn, så ved jeg ikke. Måske være lidt mildere og, du ved, skære lidt af straffen. Træk tid fra. Jeg ved det ikke. Så når du først kommer i fængsel, når først det rygte er nået derind, og de ved, at du har dræbt et barn, du ved, hvad vil nogen derinde så gøre? Så ligesom de andre har fortalt dig, sker der ulykker. Ikke nok med, at ulykker sker, men folk begår også fejl. Baseret på omstændighederne her, tror jeg, at der blev begået en fejl. Ja, helt sikkert, mand. Hvis jeg ikke havde lagt hende på bordet, hvis jeg ikke var gået væk, ikke? Eller trådt væk. Du ved, hvis jeg ikke havde gjort det. Hvis jeg bare havde taget et øjeblik. Måske taget en dyb indånding i stedet for at reagere på sutten. Mit barn vil være i live. Jeg ved ikke engang, hvad hun kunne have gjort, mand. We og jeg driller hende altid så meget. Bare en lille smule. Hvad mener du? Jeg driller hende bare, fordi hun altid rakte meget tunge. Bare sådan. Jeg ved det ikke. Jeg har bare altid tænkt, at hun gerne ville snakke og sige ting, og hun bare ikke havde en måde at gøre det på. Altid det blik i hendes øjne. Jeg driller hende bare med det. Jeg sagde sådan noget som, du er fjollet med din tunge ude, og sådan noget. Og så baseret på vores samtale, og du ved, at du forklarer, du ved, der er ligesom to sider af det. Der er en grotesk, hvad jeg vil beskrive som et monster, ikke? Men der er også den anden side af det, som er en person, der er alt for presset, der overreagerer på en situation, eller reagerer på en situation, der forårsager, du ved, en skade på et barn. Hun er ikke kommet til skade. Hvad er det? Hun er ikke kommet til skade, mand. Der er ingen vej tilbage. De sagde direkte, at hun ikke havde nok ilt til hjernen. Det betyder, at hun kommer til at dø. Om det er i dag, eller om det er om en uge, det ved vi ikke. Men der er ingen chance for, at hun kan okay. Og selv i døden synes jeg, at der er to sider af denne situation. Der er det grove, og der er en, der er overbelastet. Jeg synes, du falder ind under den overbelastede side af det. Ja. Men jeg er nødt til at vide, hvad der skete. Og igen, jeg er ikke læge, men baseret på min samtale med lægen der, stemmer det her ikke overens med bare et almindeligt fald hos en baby. At falde, ja. Og slå hovedet, ja. Jeg forstår. Så hvad ellers kunne være sket? Jeg ved det ikke, mand. Jeg har fortalt dig alt. Jeg har bogstaveligt talt. Hun kan ikke lide denne stilling. Den stilling, hun kan lide at blive holdt i, er med benene udad, så hendes hoved er mod mit bryst, og hun har det bedre i den stilling. Ikke. Jeg ved ikke, om det er mere stimulerende. Jeg forstår det ikke. Hun kan ikke lide den stilling. Og det ved jeg. Men jeg prøvede at vurdere, hvad der var sket, ikke? Og jeg kan ikke sige det. For som jeg sagde, den flækkede læbe, mærket på hendes hage. Sådan. Hvordan? For ja, alle siger, at babyer er robuste. Babyer, du ved, de rejser sig bare op igen, ikke? Så. Andrew Camara giver ingen anden forklaring på, hvordan Evelyn kunne være kommet til skade, end at hun faldt ned fra puslebordet.
Kort efter denne samtale slutter, taler detektiverne med Andrews forlovede Danielle, tvillingernes mor. Jeg er virkelig ked af det, du går igennem. Jeg ved, at ord betyder meget lidt i denne her situation, men lige nu er det, hvad jeg kan tilbyde dig, du ved. Så jeg har en formular, jeg skal udfylde, og din forlovede kunne hjælpe mig med at besvare det meste af den. Men jeg vil gerne gennemgå formularen med dig og besvare de spørgsmål, som han ikke har mulighed for at svare på. Er du villig til det? Okay. Inden det vil jeg gerne vide, du ved, hvordan din morgen startede. Hvad? Min morgen vil jeg starte med i går aftes. Så fra aftensmadstid i går aftes og frem, kan du fortælle mig, hvordan du nåede dertil, hvor du er nu? Fra aftensmadstid og frem. Hun var lidt pylret. Ikke sådan helt vildt. Det var mere sådan, at hun sov mere, end at hun ville have opmærksomhed. Og hun havde den her vane med, hvad tid er det? 6:30 til 7 om aftenen. I går aftes? Ja. Okay, men hun har for vane at blive stiv. Og når hun gør det, plejer hun bare at låse sig fast, hvis hun har noget at støtte fødderne mod. Normalt holder vi hende, når det sker. Men hun formåede at buge ryggen lidt. Så vi fik hende på plads igen, og så hjalp jeg hende op og fik hende i seng alligevel. Og jeg gør mig klar. Og jeg gør dem klar til natten på gulvet, så der ikke er nogen risiko for, at de triller. Ingen chance for, at jeg arbejder sammen med Darcy, og hendes pistol bliver. Jeg får hende skifter hendes blæ, jeg tager hende, og så leger vi lidt, og jeg giver hende nattøj på, og så svøber vi hende ind, og får hende mere rolig og klar til at sove. Jeg har en lille vippestol med vibration, der er til hende, og hun ligger i den mens. Og leger lidt, fordi de som regel ikke vil i seng med det samme. Få hende i hendes natdragt, få hende sat op, svøbt ind, og vi ligger os ned, og inden for omkring 15 minutter sover de tungt. Og jeg ligger dem i deres trammesenge. Og de var gode. Fra det tidspunkt, indtil jeg vågnede omkring kl. 2:30, 3, og så stod jeg op. Jeg tog tøj på. Jeg tog afsted på arbejde. Så de sov, da du tog afsted på arbejde? Vågnede slet ikke i løbet af natten? Nej, og det er faktisk normalt for dem. De plejer at sove gennem hele natten. Og så ved jeg også selvfølgelig ikke, at der er noget galt, før han ringer til mig og fortæller mig det. Okay, så det blev gjort via et telefonopkald? Diana havde for længst væk på arbejdet, og jeg arbejder der, fordi de tog et skridt. Jeg arbejder nu over i Ben & Murray. Så, hvor længe har det været rutinen, hvor du står op klokken 2 eller 3 om morgenen, du tager afsted? Han er ansvarlig for. Det har været sådan siden, jeg vil sige, den 16. september, da jeg vendte tilbage på arbejde. Så undskyld, at jeg afbryder. Vi vil lade familien komme tilbage for et hurtigt besøg. Er det okay, hvis jeg låner ham et øjeblik? Ja, absolut. Tak. Samtalen med Danielle fortsætter, efter hun er blevet opdateret af lægerne. Hvordan synes du, at Andrew har klaret det? Jeg ved, at han ofte stiller spørgsmålstegn ved sig selv. Ja. Men han gør det ikke. Okay, godt. Okay. Intet ved denne samtale er anklagende. Og jeg tror, han måske opfatter det sådan. Bare på grund af stresset ved, du ved, at være sammen med efterforskere. Og så generelt, hver gang vi rejser os for at spise. Ja, faktum er, Ja. at det sker med ham.
Jeg ved, at han har haft svært ved at få ham til at falde til ro, men normalt klarer han det faktisk ret godt. Men han har aldrig været hårdhændet. Han har aldrig været det. Har han nogensinde sagt, jeg kan ikke gøre det her? Tag ham et øjeblik. Ja. Okay, så han ved, hvornår han skal gå væk. Ja, det gør det. Så hvad tror du, hans reaktion vil være, hvis det ikke er en mulighed for ham bare at gå væk? Han ville lægge hende ned i hendes trammeseng og gå væk. Han vil ikke tage den chance at sige, du ved, jeg har brug for et øjeblik, jeg kan ikke hjælpe dig, hvis du stadig græder. Han lægger ham ned, og han går væk. Efterforskerne er også nysgerrige på det hul, de fandt i væggen derhjemme. Aha, så du siger, typisk, så der er nogle gange undtagelser i enhver situation. Har han nogensinde ødelagt noget, eller slået huller i væggen, eller noget der stil? Ja, på døren på vores klædeskabsdør. Det er det eneste, han har gjort. Han har kun slået på den 2 gange. Og jeg vil sige, at det er i de 4 år, vi har boet i dette hus. Hvad forårsagede det? Det var dumt, da vi var oppe at skændes. Og det blev bare ved. I stedet for, at vi nåede til en eller anden form for enighed, blev det bare ved med at koge og koge. Ramte de det 2 gange på samme tid, eller var det 2 forskellige episoder? 2 gange. Bear to separate episodes. Okay. Så du kan ikke huske, hvad årsagen var det? Jeg kan ikke huske præcis, hvad skænderierne handlede om. Men de var helt sikkert begge involveret i et skænderi? Ja. Okay. Hvornår var det? Var det om dagen eller om natten? Det var om natten. Var han i sengen sammen med jer, eller? Vi var ikke i sengen. Det var efter middagen, men før sengetid. Sådan et tidsrum der. Hvor tæt på hinanden i tid var de? Hvor langt fra hinanden? Langt fra hinanden i tid. Som dage, uger, måneder? Jeg tror, den første var, da vi først flyttede ind i huset sammen. Og den anden var måske for 1 år siden. Okay. I mean... De er meget sjældne og langt imellem. Han er ikke voldelig på nogen måde. Okay. Vil du betragte ham som ærlig i jeres forhold? Ja. Er du ærlig over for ham i jeres forhold? Okay. Så ingen af jer holder hemmeligheder for hinanden? Der er ikke... There's no... hemmeligheder for hinanden? Ja, stort set er vores skænderier mest om økonomi. Ja, jeg skal nok finde ud af det. Okay, ikke økonomi eller ikke skænderier. Jeg siger bare, føler du, at du vil være tryg ved at gå til ham og tale med ham om hvad som helst? Og føler du, at han vil være tryg ved at tale med dig om hvad som helst? Ja. Så hvis han gjorde noget for at såre din datter, tror du så, at han ville sige noget til dig? Jeg er 100% sikker på, at han vil sige noget til mig. Og det har han ikke gjort, han? Nej, okay. Efterforskerne er skeptiske, og de konfronterer Danielle med deres mistanke om Andrews historie. Så jeg var ikke ude ved dit hus, men de sendte mig et billede af puslebordet. Og det er konkavt i midten. Det er sengen. Ja. Og så se udefra giver det ikke mening. At hun vil være i stand til at skubbe sig selv afsted. Correct. Jeg kan sige helt ærligt, at hun er meget stærkere, end hvad mange giver hende kredit for at være. Men Jeg har set hende presse sig selv. For eksempel, hvis hun lå lige der, så ville hun gøre sig klar og skubbe sig afsted herfra. Og hun ville kaste sig mindst halvvejs over. Det er nemt for hende at gøre det her. Og når jeg siger, at hun er bygget sådan, så mener jeg virkelig, at hun er bygget sådan. Så vores rolle i dette er at nummer 1, finde ud af præcis, hvad der skete med din datter. Men nummer 2 er at beskytte, din anden datter. Og hvad... Baseret på det, du siger, føler du, at dine døtre er sikre hos ham? Ja. Ja. Jeg ringer for at høre, om du er... So, Jeg føler stadig, at de er i sikkerhed hos mig.
fordi jeg ved, at ulykker kan ske. Ja, og det var også sådan, vi talte sammen. Jeg forklarede, at ulykker sker. Ja. Men type... det er bare... Det giver ikke mening for mig, at et fald på 1 meter ned på et tæppe skulle skade nogen så meget. Betyder det, at det... Kommer det spørgsmål op i dit hoved? Og jeg prøver ikke at lægge noget i dit hoved. Men det gør det ikke, fordi jeg ved, det er hårdt under det tæppe. Og selvom tæppet måske føles blødt, Ja. det der... Ej, Er der ikke et underlag under det? jeg tror, der er et underlag under det. Har dit hej, and your right movement slags underlag. Og så er det bare lige det sted der, hvor det møder trægulvet der. Puslebordet står ikke helt op mod væggen, men der er nok plads til, at hun også kunne have ramt trægulvet der. Ja. Ja. Og hun kunne endda have ramt en del af puslebordet på vej ned. Rikke. Så. Du havde en mulighed for at se hende. Så du nogle skader på hende? Andet end det, jeg så lige her under hendes hage. Undskyld. Det kunne have været at blive læsset op i ambulancen og kørt væk. Men jeg så ikke noget. Baby Evelyn døde senere den aften. En obduktion afslørede senere, at hun havde betydelige indre skader på hjernen, rygsøjlen og leveren, og at disse skader ikke var forenlige med et utilsigtet fald. 2 dage efter Evelyn døde, tager politiet Andrew Camera i forvaring. Andrew, jeg har været rukket Okay, Andrew. Kan du vende om for mig? Hænderne om på ryggen. Venligst. Ja, det kan jeg. Det kan jeg. Jamen her resten. Du har noget ost. Han henter det. Okay. Tag dem. Ja, de grå der. Please, name. De grå, kun slip-ons. Hvad? Slip-ons, du har ikke der er. Planter. Deroppe. Det er rigtigt. Ja, jeg har nok ikke engang så meget gang i den. I gang. Shortsene burde være helt fine, ja. Ja. Nej, jo. Du bliver alligevel skiftet ud. Nej. Har du noget for dig? Tag min hat. Nej, jeg har ingenting. Jeg har en ny sten, som lå hos min datter. Her, jeg tager den. Vil du have, mor skal beholde den? Selvfølgelig, du vil tage den. Og du kan tage dem. Jeg har ikke andet på mig, så han sagde, at jeg ikke skulle bekymre mig om det. Bare rolig med det. Hey, vil du vente om og bare tage ned til siden? Ja. Vi går ned ad vejen og drejer så til venstre tilbage til vores bil, okay? Selvfølgelig. Andrew blev tiltalt for grov mord i forbindelse med Evelyns død og for grov vold for skaderne på hendes tvillingesøster. Den lille pige fik skader som brækkede ribben. En dommer beordrede, at han skulle tilbageholdes mod en kaution på $5 millioner. Kaution. En måned efter Andrews anholdelse bragte efterforskerne Danielle ind til afhøring igen, og hendes historie om Andrew ændrede sig. Før. Hvordan vil du beskrive de der Andrews forhold, før du fandt ud af, at du var gravid? Hvis jeg ser tilbage nu, og med den terapi, jeg har været igennem, var det følelsesmæssigt og psykisk voldeligt på det tidspunkt. I forholdet ville jeg have sagt, at det var okay. Og jeg vil sige, at i den tid, jeg var sammen med ham, havde han mig helt sikkert under sin tommelfinger. Og jeg så ingen tegn på misbrug under forholdet. Kan du forklare, hvad du mener med følelsesmæssigt og mentalt? For det kan jo betyde noget forskelligt for alle, alt efter hvordan de opfatter det. Hvordan vil du sige, at du ville beskrive det? Det var måden, han talte til mig på. Okay. Igen, når jeg gennemgik sms'er og den slags ting,
De ting, han sagde, var meget manipulerende. Der står det nu. Hvornår? Okay. Nogle trusler. Ingen måde. Når han blev vred eller fik visse anfald, hvor han var følelsesmæssigt og psykisk voldelig overfor dig, hvad udløste det? Det vil som regel starte med enten en samtale om penge, eller at han var bekymret for, at jeg ikke tog mig af mit helbred. Eller det ville starte med, at han for eksempel lavede en joke, og så gik han ofte for langt, og jeg sagde hey, og... Okay, girl. Get it, tit. Men han laver en joke for at sige til ham, at du er for langt. Holdt han nogensinde op med det, eller bliver han ved med at gøre det? Han ville gøre det. Danielle, ikke? Var der nogensinde nogen til at du sige beskyldninger om utroskab mod hinanden, eller noget af den stil, der kunne have forårsaget noget af det her? Igen, set i bagspejlet. Jeg er blevet gjort opmærksom på, at han troede, jeg var utro mod ham. Okay, var det nogle af jeres skænderier måske handlede om på et tidspunkt? Okay, Han har aldrig direkte beskyldt mig selv. Gjorde han nogensinde det? Jeg tror, det her, han har jo lige besvaret mit spørgsmål, og så vil jeg bare lige sige det. Har han nogensinde fremsat nogle beskyldninger om, at babyerne var hans, eller noget af det stil? Nej. Okay, hvis han har han nogensinde lært på ikke at kunne kontrollere sig selv, eller kontrollere sin styrke, eller ikke at kende sin egen styrke, eller noget af den retning? Han havde nævnt det. Han havde sagt det gennem årene. Okay, før Jeg var gravid før. Ved du præcis, hvad han sagde, eller jeg mener, du kan da bare omskrive det, men... Han kendte egentlig ikke sin egen styrke. Okay. Dage efter dette interview med efterforskerne rejste en grand jury tiltale mod Danielle for medvirken til mordet på baby Evelyn og for at have bragt sit tvillingebarn i fare på grund af skaderne. Andrew Villas senere erklærer sig skyldig i uagtsomt manddrab, grov vold og hindring af retfærdigheden. Han blev idømt mellem 19 og 24,5 års fængsel. Danielle erklærede sig senere skyldig i 2 anklager om at have bragt børn i fare. Hun afsoner en dom på 5 år. Og det var alt for denne episode af Crime Fix. Jeg er Annette Levy. Tusind tak, fordi du var med. Vi ses her igen næste gang.